Jamen, velkommen i studiet. Tak. Vi havde nogle kæmpe udfordringer med inklusion i gamle dage. Ja. Og det var fordi, at mennesket havde skabt et samfund, de ikke passede ind i selv. Ja. Og det var lidt af et paradoks, som du heldigvis fik løst. Ja, og egentlig så kunne jeg godt tænke mig, altså det er sådan lidt provokerende sagt, at være med til at ændre uddannelsessystemet fra pakker til mennesker. Og egentlig bunder det i den der diversitet, der var imellem det, samfundet havde brug for af uddannede folk, og det, som de unge godt kunne tænke sig at være. Og jeg tænker, at det skulle vi hjælpe dem med. Altså ligesom at få deres drømme opfyldt. Så de fik lov til at bygge videre på sig selv? Ja, eller de blev i hvert fald, altså det der var hele grundtanken i det, jeg gerne ville sætte i gang dengang, det var, at de fik mulighed for at forfølge deres drømme, og at de fik en voksen, altså ligesom en mentorordning til at forfølge deres drømme. Så de her drømme ikke bare blev nogle urealistiske drømme, men at det faktisk blev nogle realistiske drømme. Og de fik også nogle rollemodeller ligesom at spejle sig i? Ja, fordi det vi gjorde, det var, at vi gik ud og lavede aftaler med erhvervslivet, så når børnene var mindre i skolesystemet, så var det jo lærere og pædagoger, der var mentorer for dem, men når de kom længere op i uddannelsessystemet, så blev det faktisk erhvervsledere, som direktør for DONG var blandt andet blandet ind i det, og på den måde var mentor for. Nogle gange var det en gruppe af unge, som han havde inde og arbejdet med, og han havde faktisk også enkelte unge at være med. Hele spillesystemet, tidligere så tippede man på fodboldspillere, i dag tipper man jo på de unge, fordi vi har nogle voksne i dag, der er så engageret i, hvordan de unge går og har det, og om de får udfoldet deres potentiale, at det er jo lige før man har sådan nogle, i stedet for fodboldkort, at man har ungekort, man kan bytte med, men de får virkelig lov til at opføre sig selv. Men det, der også er interessant med de her spillekort, det er, at de ændrer sig hele tiden, fordi at der ligger også en forståelse af, at vi kan ikke uddanne os til det, vi vil være resten af livet. Og derfor er det også rigtig vigtigt, at man ændrer sit spillekort en gang imellem, hvis man får en ny drøm. Og derfor også det at have en mentor, der kan hjælpe sig i det forløb. Sådan så der er balance mellem fornuft og følelse. Og jeg ved, at mentorerne den anden vej rundt er jo også blevet enormt inspireret af at have de her unge, der udvikler sig med den hast til også at sætte spørgsmålstegn ved sig selv. Så det har haft en positiv indflydelse på det omkringliggende samfund også. Ja, jeg plejer at sige, det er sådan en win-win-win-trekant, ikke? Altså, hvor vi har nogle glade mennesker, vi har nogle dygtige, veluddannede borgere, og så har vi Super Danmark, hvor at vi ligesom på den måde kan opretholde vores velfærdssamfund. Ja, og det er det sidste ord. Det er Tusind tak. Ja, velbekomme.